Barokken er tidsperioden fra 1650 til 1720. I arkitekturen er barokkens kendetegn overdådig udsmykning, buede linjer, enorme bygninger, kontraster, illusioner og en dramatisk brug af lyset. Men bygningerne var ikke til af praktiske grunde. De var kunst. Kunst skulle nydes af det. Derfor blev arkitekturen, dekoration, design, maleri slået sammen om den enkelte bygning. I stedet for den rette linje, der blev brugt meget i renæssancen, bruger man nu kurver. De store træk i malerkunsten og arkitekturen er symmetri, orden og dybde. Derfor må der ikke være nogen tegn i en have eller ved en bygning, der ledte tankerne hen mod uorden. Det ideelle var at fremstille en verden, hvor alt var under kontrol. Men barokken er dybt præget af bevidstheden om døden. For begrebet vanitas, som er dominerende i barokkens malerkunst, betyder at symbolisere dødningehoveder, bobler, stearinlys, blomster, frugter og andre madvarer, som går i forrådnelse. Det blev derfor vigtigt for kunstnerne at vise, at iscenesættelser var vigtige for verden. Historisk blev enevælden indført i Danmark af Frederik III i 1660, så det arvelige monarki blev gjort til styreform. Det vil sige, at barokkens hovedformål blev at skulle vise, hvor stor og mægtig kongen var. Barokken var først og fremmest en stil, som opstod og blev dyrket af det kongelige hof og så adelen. I disse kredse var der penge nok, og barokstilen var netop et udtryk for de opragende livsstilsudfoldelser, som fandt sted der. Denne opfattelse af kongen som enevældig førte til en utrolig selvcentrering af kongen som person. Hele hans personlighed blev i bedste barokstil iscenesat for at vise hans storhed, og kongen blev centrum, hvorfra liv udsprang. I Danmark var barokken også en af de største byggeperioder i landets historie, med opførelse af slotte som eksempelvis Vor Frelse Kirke, Fredensborg Slot og Frederiksberg Slot. I barokken var periodens filosofi og videnskab på en gang præget af tradition og fornyelse. Det er barokken, at videnskaben får sit egentlige gennembrud, blandt andet med den engelske naturvidenskabsmand Isaac Newtons opdagelse af tyngdekraften. Hos en anden tænker franskmand kombineres matematiske refleksioner med religiøse fundamenter, der sætter troen over fornuften. Denne dobbelthed bekræfter tidens dualistiske verdensbillede, der modstiller himmel og jord, og dermed fastholder et kristent grundsyn på tilværelsen. I Danmark ses tilsvarende modsætninger forenet i skikkelsen af Niels Steensen, som laver både astronomiske studier og bliver biskop.